Marias andet spørgsmål er så, hvad oddsene er for en god amning, hvis hun får det her planlagte kejsersnit. Hun skriver rent ud sagt, at det gik af helvedes til sidst, hvor at hendes baby var så sulten, og der skete ikke en skid med mælken. Så han tabte sig meget, og han lagde sig til at sove, når hun forsøgte at amme ham, og det var en rigtig dårlig oplevelse. Så efter 3 ugers tid, så gik Marias over til flaske. Mm. Og det har bare været rigtig svært for hende at acceptere. Så ja. Jamen, vi ved, at når man får kejsersnit, så løber mælken statistisk gennemsnitligt til lidt senere. Og man siger, at det er helt normalt, at mælken løber til 2-5 døgn efter fødslen. Ja. Så hvis man føder sådan en stor laban på 4,5 kilo 2 uger efter termin, jamen så har man et sulten barn, der har behov for relativt flere kalorier for ikke at tabe sig, end en baby på 3 kilo har. Der skal simpelthen flere kalorier til at vedligeholde en høj vægt, fuldstændig som hos os voksne. Hvis man har en god, solid kampvægt, så skal man simpelthen køre nogle flere kalorier ind for ikke at tabe sig, end hvis man vejer knap så meget. Ja. Så der er jo et behov for noget mælk, men det vil som regel også komme, selvom Maria rimelig hurtigt stoppede med amme sidst, så har hendes krops hormonsystem en gang haft udløst alle de her forskellige hormoner og reflekser, der skal til, for at mælken løber til, og mælkemængden begynder at vokse eller stige. Ja. Så man kan sige, der er, ligesom vi snakkede om fødslen, man har været 10 cm åben, før man er andengangsfødende, jamen så vil du også være andengangsammer denne her gang, men der er selvfølgelig behov for, at du rigtig aktivt går ind og hjælper din baby til brystet fuldstændig fra starten ved planlagte kejsersnit. Der kan man ofte få det, der hedder et hud-til-hud kejsersnit, hvor baby simpelthen bliver opereret ud, bliver lagt direkte op på kvindens bryst, og man simpelthen ligger der og holder sin baby og har den der hud-til-hud nærhed. Og hvis ikke det er muligt, jamen så lige så snart, at du er færdigopereret, blevet syet sammen, kommet over i en seng, kommet over på opvågningsafdelingen, så skal baby ligge hud-til-hud hos dig. Baby skal selvfølgelig have en blæ på, for vi skal ikke have noget baby bag i såret, men ellers baby i blæ, dig med bare overkrop, baby med bare overkrop, og så skal I ligge tæt sammen med dyne over jer. Og det skal I simpelthen bare gøre non-stop. Ja. Så kommer mælken, hver gang baby viser en lille smule interesse i at sutte, hjælpes til brystet på den ene side, på den anden side, på den ene side, på den anden side, skal mælken nok komme. Og så ja, så vil jeg egentlig anbefale, at sørge for, at det er skrevet i journalen, at der er behov for maks hjælp til at få amningen op at køre. Og hele tiden prioritere hud-til-hud-kontakt, prioritere, at barnet kommer til brystet. Og så er det jo heldigvis en ny baby denne her gang. Det er jo ikke sikkert, det er sådan en, der er træt og falder i søvn ved brystet. Det kan jo godt være, at det er en rigtig ivrig sutte-trol, der kommer denne her gang. Det er jo en ny baby og en ny historie, der skal skrives. Men hud-til-hud-kontakt, fri adgang til brystet, det er nogle af vejene til at få mælken til at løbe til hurtigt. Og hvis der så bliver behov for at give noget ekstra mælk, fordi barnet måske taber sig lidt, så kan man gøre det med et system, der hedder Lact-8, hvor man simpelthen lægger en sonde ned langs med brystet, sådan så at barnet ligger og dier på brystet, mens det får mælk gennem denne her sonde. Så man kan sige, hvis det er et kæmpestort ønske at få det til at lykkes den her gang, så er der rigtig mange muligheder, som man kan afprøve, inden man vælger at stoppe og gå over på flæske. Okay. Og der skal man jo også hele tiden gå ind og mærke efter hos sig selv, det har jeg energien til. Man er jo også mor til et andet barn, som andengangsfødende. Så man har jo ikke 100% energi til det her ammeforløb og denne her baby. Det ville være skønt, hvis det lykkedes, men det kan jo godt være, at det skal være et flaskebarn igen, fordi man vurderer, den indsats, jeg skal ligge i at få det her til at lykkes, den vil æde mit forhold til mit store barn, eller mit forhold til min mand, eller hvad det nu er. Men ofte vil det være sådan, at man i løbet af 3-4 uger vil kunne komme op på en fornuftig mælkemængde, både med det her Lact-8-system, sådan så at barnet ikke oplever, at mælken løber nemt ud af en flaske og nægter brystet, men barnet fortsat får al sin mad hos brystet, og at man eventuelt simpelthen kan stimulere med en elektrisk mælkemaskine til også at få brysterne fortalt, at de skal altså producere mere. Ja. Det der løber i den lille sonde ind i barnets mund lige nu, der er altså behov for, at produktionen den skal sættes op, og det man så mælker ud, når man mælker med den elektriske maskine, det kan man sætte i Lact-8-systemet ved næste måltid, sådan så det er en selv, der giver mad. At det ikke behøver at være erstatning, der bliver givet imens. Men man kan sige, det er jo ikke noget, vi sådan nødvendigvis kan lægge en slagplan for her inden fødslen,
og på afstand, uden at have alle detaljerne. Så jeg vil da egentlig bare anbefale Maria at kontakte mig, som bor i Storkøbenhavn. Vi kan lægge en plan, eller få noget god ammevejledning fra nogen, der har tid og ro. Og hvis der er et godt tilbud på dit sygehus om ammerådgivning, så klap til at bruge det. Jeg ved, at Hillerød Hospital for eksempel har nogle rigtig dygtige ammerådgivere, der sidder og vejleder og lægger planer. Så altså, brug de muligheder, du har, og smid eventuelt nogle penge efter det, hvis du gerne vil have, at det lykkes denne her gang. Ja. For der er masser af muligheder, som du ikke prøvede sidst, og som vi kan prøve denne her gang, for at få det til at lykkes. Og der er masser af kvinder, som kaster håndklædet i ringen første gang, men som får en god amning anden, tredje, fjerde gang. Ja. Så der er håb. Der er håb. Der er masser af håb. Der er i hvert fald nogle ting at overveje til dig, Maria. Tak for dit spørgsmål, og Stine, tak for det gode svar. Ja.